Du lytter nu til podcasten Unik. Jeg er din vært, Niklas Germansen. Og hvis du ligesom mig er vokset op med en helt normal dansk familie, så har du nok nogle af de samme problemer, som jeg har, som går igen i den danske kultur. Blandt andet mangel på selvværd, selvkærlighed og mod til at gå efter dine drømme. Men min mission er at finde ud af, hvem jeg er, og hvordan jeg så kan bruge det til at ændre min egen indre verden. Så hvis du lytter med, så lyt med hjertet og ikke med ørerne. Lad os komme i gang. Hej og velkommen til podcasten Unik. I dag har jeg valgt at lave en podcast omkring de 10 største problemer, som mennesker de oplever, og så vil jeg give mit syn på, hvordan man skulle overkomme dem i sidste ende. Og du vil nok blive forundret over, hvor simpelt svarene de nogensinde kan være, eller nogle gange kan være på de største problemer i hele verden. Det første punkt, og nu skal jeg sige det sådan, at jeg har fået ChatGPT, som er den her AI, til at lave 10 punkter, som folk de kæmper med i dagligdagen. Og det første punkt, det er stress, presset fra dagligdagen og livets krav. Og så vil jeg komme med min pointe til, hvordan man kommer ud af stress. Og hvad stress i virkeligheden er, og hvad der er godt ved det, og hvad der er skidt ved det. Så hvis vi starter ud med tanken omkring stress. Hvordan vil jeg som person løse det problem? Den eneste måde i mit sind, at man kan blive stresset på, det er, hvis man tror, at den opgave eller det, man skal nås på et bestemt tidspunkt. Eller at man har mange opgaver, som man ikke lige kan... Ja, men altså, man kan ikke lige... Man føler sig måske en smule overvældet og kan ikke finde hoved og hale i, hvad man skal gøre, og så derfor så gør man ingenting, og så føler man sig stresset over alt det, man skal gøre. Men hvis man virkelig tænker over det, hvor kommer stress så i virkeligheden fra? Hvordan ved man, at man har stress? Det ved man, fordi man kan mærke det. Og jeg har flere gange før sagt, at vi kan ikke mærke andet end vores tanker og vores bevidsthed omkring vores tanker. Så de følelser, vi mærker, er bare et resultat af den tankegang, vi har. That's it. Så har man stressede tanker omkring ting, man ikke kan nå, så vil man have en stresset krop. Simple. Så hvordan ændrer man så en stresset tanke? Det kan man blandt andet gøre ved at blive bevidst omkring den misforståelse, som skabte en stresset tanke i første omgang. Eksempel, det kunne være, at når jeg har klaret X og Y, så kan jeg endelig sætte mig ned og slappe af. Og få ro. Men ro er jo en mental stadie. Hvad nu hvis der var en måde, hvorpå man kunne lave sine opgaver og stadig føle ro imens? Lidt ligesom at lave en podcast og stadig føle sig rolig, så det er jo stadig en ting, jeg skal lave, og som måske står på min to-do-liste. Men er det muligt at føle ro, mens man laver noget? Men selvfølgelig er det det. Så hvad hvis man kunne tage de ting, som man følte uro omkring, og så blev mere bevidst omkring, at det var selve tanken, det at vi kan tænke, og vi bruger den her tanke til at skabe et utrygt rum for os selv. Alle mennesker har poweren, inklusive dig selv, til at ændre præcis den virkelighed, som vi oplever. Og jeg ved det, fordi jeg selv har prøvet det. Jeg har prøvet at leve et liv, hvor at det hele føles som et helvede. Men det er kun på grund af, at jeg har set mit liv ud fra en linse, der er blevet forvrænget af mine egne tanker. Men hvis man tror på, at tanker er ægte virkelighed, og hvis man tror på det, man ser som værende ægte virkelighed, så vil man altid skulle løbe hurtigere, og man vil altid kunne stå i det problem, hvor at man bliver fanget i sine egne tanker. Den næste ting, som folk de kæmper med, det er ensomhed. Og der står her ensomhed, følelsen af isolation og manglende forbindelse. Og hvad betyder det? At føle sig forbundet. Og manglende følelsen af isolation. Isolation, det betyder jo, at man er isoleret sig selv fra alt muligt andet. Igen, man mangler connection. Men igen, hvor er det nu følelser, de kommer fra?
Læg mærke til, at alle problemer har det samme svar. Hvor er det nu ens følelser, de kommer fra? De kommer jo fra en selv. Men ens tanker og ens bevidsthed omkring ens tanker giver de følelser, man har. Så hvis jeg føler mig ensom, er det ikke nødvendigvis, fordi jeg er ensom, men fordi jeg har tanker, der får mig til at føle mig ensom. Det er jo også årsagen til, at man teknisk set kan være sammen med andre mennesker og stadig føle sig ensom. Men man kan også være helt alene og føle sig mega godt tilpas. Lidt ligesom jeg gør lige nu. Jeg er jo teknisk set ensom. Der er ikke nogen lige her, ud over mig og et kamera og en computer og en mixer. Hvorfor føler jeg mig ikke ensom lige nu? Det er fordi konceptet af at være ensom giver slet ikke nogen mening for mig længere. Fordi jeg ved, at alt det jeg ønsker i mit liv, det er i virkeligheden bare at få en god følelse. Og så har jeg kigget lidt på, hvordan er det man får en god følelse. Hvad er kan man sige, hemmeligheden bag at få en god følelse? Og en ting er sikkert, at tænke tanker, der ikke giver dig en god følelse, er et skridt i den forkerte retning. Altid. Du kan ikke tage en skridt i retning mod noget, der giver dig en dårlig følelse, og så forvente, at du får gode følelser. Det kan man ikke. Medmindre man tager et skridt i den forkerte retning, bare for at mærke følelsen, for at kunne få forløsningen, for at finde fordi man finder ud af, at det var en misforståelse. Så igen, kig i kvaliteten af, hvad tanker de kan gøre. Og nu tænker jeg ikke tanker som vores personlige tanker. Jeg tænker tanker som et princip. At alle mennesker, uanset hvornår og hvor gamle de er, eller hvornår de er født og hvor gamle de er nu, så har alle mennesker evnen til at kunne tænke. Nu snakker jeg ikke omkring indholdet af tanker, jeg snakker bare om evnen til at kunne tænke. Så hvis nogle tanker giver dig ensomme følelser, så kan man sige, okay, lige nu der bruger den her person evnen til at kunne tænke de tanker negativt, og det rammer den her person negativt. Så i stedet for at tænke over indholdet af dine tanker, så brug evnen til at kunne tænke til at tænke på noget, som du gerne vil. Fordi vi har altid evnen til at stoppe op og sige, hvad vil jeg gerne have i mit liv? Bare det at stoppe op og sige, okay, hvad vil jeg gerne have i mit liv? Hvad ønsker jeg i virkeligheden? I stedet for at fokusere så meget på det, man ikke vil have, det giver allerede et klart billede af, hvad er der så muligt? Eller på en anden måde, hvis man spørger sig selv, hvis ikke jeg følte mig ensom, hvad vil der så komme frem? Hvis ikke jeg havde følelsen af ensomhed, hvad vil jeg så have? Hvis man sidder i den følelse og føler sig ensom, så er det nok faktisk at sige det. Hvordan vil jeg føle inde i mig selv, hvis ikke jeg følte mig ensom? De fleste vil føle sig tilfreds og føle contentment. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Tilfredshed. Det er i hvert fald sådan, jeg vil føle. Det næste punkt, som folk de kæmper med, det er usikkerhed. Det er tvivlen på sig selv, og så usikkerhed omkring fremtiden. Og nu kommer der måske noget lidt kontroversielt her, fordi der findes ikke nogen fremtid. Så igen, så er usikkerhed det er bygget op omkring noget, som der ikke eksisterer. Igen, det er jo tankeskabt. Et konstrukt inde i vores hoved, der er tankeskabt. Hvornår har du nogensinde været i fremtiden? Aldrig. Fordi du er altid her og nu. Du kan sagtens tænke på fremtiden, men du kan aldrig nogensinde være i fremtiden. Så kan vi prøve at tænke over fortiden. Hvornår har du nogensinde været i fortiden? Aldrig. Fordi du har altid været her og nu og tænkt på fortiden. Så hvis man bliver bevidst omkring, at det er en misforståelse, at man overhovedet kan få en fremtid. Nu lyder det her måske helt tosset. Men at man overhovedet kan komme ind i sin fremtid. Det giver på ingen måde mening, når man ser det fra et perspektiv, som i virkeligheden er ret simpelt. Vi lever kun i nuet. Men vi kan bruge princippet og kreativiteten fra tanke til at kunne forestille os en fremtid. Og vi kan forestille os en fortid. Men vi kan aldrig nogensinde gå tilbage i en fortid. Eller gå frem i fremtiden. Vi bruger altid vores
kreativitet fra tanke i nuet til at kunne være de forskellige steder. Og hvad betyder det i virkeligheden at tvivle på sig selv? Først og fremmest så plejer jeg at sige, at der er 2 ting, man skal vide, før man får selvtillid og selvværd. Det er, at selvtillid i sig selv, det handler om tilliden til en selv. Først så skal man vide, hvad betyder selvet? Altså det vil sige, hvad er jeg? Og det næste, man skal vide, hvad betyder tillid? Jeg har sådan set slået tillid op, og hvad det er, det betyder troen på nogen eller noget. Og troen på nogen eller noget, hvad er det? Det er i virkeligheden bare tanker, der er tænkt mange gange. Det man tror på, det er noget man, quote on quote, ved. Og man ved det kun, fordi man har nok beviser på det, så tror man på det. Og det igen, det man har set igen og igen, er ikke nødvendigvis sandheden, fordi det eneste vi ser, det er vores egne tanker. Tilbage til før, hvis man spørger sig selv, okay, hvorfor er det folk ikke kan lide mig, og du har spurgt det spørgsmål igennem hele dit liv, så vil du få mange flere beviser på, og en tro på, hvorfor det er folk de ikke kan lide dig. Det kan være du tror på, det er fordi du har krøllet hår. Det kan være det fordi du bruger briller. Det kan være det fordi du er overvægtig. Det kan være fordi du er det ene eller det andet. Eller har en diagnose. Men prøv bare at forestille jer det her simple eksempel. Se, nu glemte jeg det fuldstændig. Men det er fordi det er så simpelt, og svaret er altid det samme. Stress bliver fjernet ved ikke at lave stressede tanker. Ensomhed bliver fjernet ved ikke at lave ensomme tanker. Usikkerhed bliver fjernet, når ikke man laver usikre tanker. Hele kreativiteten, den ligger i evnen til at kunne tænke. Lige så snart, at du opdager, at du kan tænke, og at du er i kontrol over dine tanker, eller hvad du tænker, jamen så ændrer hele dit liv sig. Fordi det du før følte var en udfordring, den forsvinder lige pludselig. Det lige pludselig skal man ikke arbejde med sin udfordring. Man skal ikke blive bedre til noget, medmindre man har lyst. Man skal aldrig nogensinde blive bedre til noget i frygt for, hvis ikke jeg bliver bedre til det, så sker der det her. Det næste problem, som folk de kæmper med, og som har været en af de ting, som jeg kæmper rigtig meget med, og som jeg ikke kæmper med længere, det er bare, hvad det er. Og jeg gør, hvad jeg kan for at få det til at fungere. Det er økonomisk usikkerhed. En ting er, at man kan stå i en økonomisk situation, som er lort. Det gør jeg nogle gange. Men man behøver ikke at føle usikkerheden ved at stå i en økonomisk situation. En ting er selve virkeligheden. Det er, at man kigger på virkeligheden og har et godt forhold til virkeligheden. Jeg kan godt se, okay, jeg har ikke nogen penge på min konto. Men jeg behøver ikke at have det dårligt over, at jeg ikke har nogen penge på min konto. For hvem tror I, af de 2 personer her, som Niklas? Deprimerede Niklas, tror I, han har evnen til at kunne finde svaret til, hvordan han får penge? Eller tror I på, at glade Niklas har evnen til at kunne finde svaret på, hvor at penge de ligger henne? Jeg tror på, at hvis du er glad, det er også der, du får de bedste idéer. Og de bedste idéer leder i sidste ende til penge. Hvorimod, at hvis jeg var på et lavt bevidsthedsniveau, og det er man altid, når man ikke tænker gode tanker, så rykker man ned i bevidsthedsniveau. Det vil sige, at man bliver mere fysisk. Man ser verden meget mere fysisk. Man skal skubbe til alle andre mennesker og verden for at få det, man gerne vil have. Og man kan kun få det, man gerne vil have, hvis andre ikke får det, de gerne vil have. Hvorimod, hvis man ser tingene lidt mere opfra, så er der faktisk en verden, hvor alle mennesker kan få det, de gerne vil have. Men det er ikke muligt at kunne se det fra et lavt bevidsthedsniveau. Det kan man ikke se. Lidt ligesom hvis man er i et skænderi med sin kone eller mand, og man skændes om den samme ting, der bare kører rundt i ring. Lige så snart, at man stiger i bevidsthedsniveau, det vil være, at man lige holder sig adskilt fra hinanden i et stykke tid, så kommer man tilbage og siger undskyld. Og lige pludselig så føles det, som om alle problemerne er væk. Og det eneste, der er sket, det er bare ens bevidsthedsniveau, det er steget. Og når man ens bevidsthedsniveau, det stiger, så stiger ens gode følelse også. Og den gode følelse kan aldrig hive dårlige tanker med sig. Dårlige tanker forsvinder i en god følelse. Det er jo det fantastiske ved tanker og følelser. Og tanker skaber følelser. Så kan man først kultivere en god følelse. Og det jeg gør, det er, at jeg spørger mig selv, hvilken følelse kunne jeg godt tænke mig at have?
Det kunne eksempelvis være i forhold til min økonomi. Den har altid været sådan lidt dalende, men det har aldrig holdt mig fra at gøre det, jeg godt ville. Fordi jeg tror på, at hvis jeg gør det, jeg gerne vil, så vil universet tilpasse sig min kreation eller min tankegang, sådan så jeg i sidste ende får det, jeg gerne vil have. Men jeg får også kun det, jeg gerne vil have, hvis at jeg bliver ved med at tro på det. Men nu er min tro heldigvis så stærk, så det, jeg tænker, det er også det, jeg gør. Så er der punkt nummer 5. Det er helbredsproblemer. Det er blandt andet fysisk eller mental sundhedsmæssig uro. Det er en af de ting, som folk de kæmper med. Og nu tager jeg lige noget kaffe. Så både fysiske og mentale helbredsproblemer. Altså jeg vil jo sige, stress, ensomhed og usikkerhed også er mentale sundhedsmæssige problemer. Men man kan ikke rigtig skille kroppen og sindet ad, fordi de hører sammen. Du kan ikke bruge dit sind uden din krop, men du kan heller ikke bruge din krop uden dit sind. Så hvis ikke du har en sund og stærk krop, så kan du ikke klare lige så meget som en, der har en sund og stærk krop. Det giver sig selv. Men hvis ikke du har et sundt sind, hvordan vil du så kultivere en sund krop? Fordi som sagt før, hvis ikke dit bevidsthedsniveau det er højere, jamen så er det umuligt at lave noget. Altså, lad os sige, den tankegang man har lige nu, den er skabt af den bevidsthed man har. Så alle de problemer man har, det vil sige overvægt, mental uro, diverse mentale problemer, alt det er skabt på det bevidsthedsniveau man har lige nu. Så at tænke, at man kan løse de problemer på det bevidsthedsniveau, man har lige nu, er lidt ligesom Einsteins quote med, at man kan ikke løse problemer med det samme sind, som har skabt det. Så den eneste måde, man kan løse de problemer, det er i virkeligheden ved at stige bevidsthed, og det kan man kun gøre ved at blive mere spirituel. Fordi bevidsthed er et spørgsmål om forståelse. Det er et spørgsmål om at kunne belyse noget. Altså, hvis du forestiller dig, at jo lavere bevidsthed man har, så svarer det til, at man kører ned i en kælder i en elevator. Lige så snart man er nede i kælderen og kun kan se 4 vægge og et mørkt rum, derfra der finder du aldrig nogensinde løsningen til glæde. Hvorimod hvis du tager elevatoren, som automatisk kører op, når ikke du holder dig selv nede i kælderen, når du ikke bliver ved med at trykke på knappen nede i kælderen, så kører du automatisk op. Og når du er oppe i elevatoren, så kan du lige pludselig se tingene fra en anden vinkel. Og det er fra den her anden vinkel, hvor at de gode idéer kommer fra. Det er aldrig hernede. Men det skal siges, at idéerne hernede fra er med til at skabe et ønske om noget. Og når det ønske er skabt, og du kører op i elevatoren, så har du muligheden for at kunne finde løsning på det ønske, som der er skabt i kælderen. Så jeg vil heller ikke være for uden kælderen, fordi kælderen det er her, du finder det, du gerne vil i livet. Men heroppe fra finder du løsning. Du kan aldrig nogensinde finde løsningen nede i kælderen. Så hvordan bliver man sund og rask? Og hvordan får man mental sundhed? I virkeligheden så handler det mere omkring, at man ikke skal gøre så meget. Og jeg ved godt, det er måske blevet sagt før, og det er også kontroversielt. Men alle vores problemer kommer af det, vi gør. Ikke hvad vi ikke gør. Man kunne godt sige, at manglende træning kunne være årsagen, men det kunne også bare være overdrevet spisning, eller alt det lort, vi putter ind i kroppen. Hvis ikke vi gjorde det, så ville vi automatisk være sunde og raske. Hvis vi gjorde det, der var vores natur, så ville vi ikke behøve at træne. Hvis man kigger på børn, så leger de bruger deres krop naturligt, fordi de automatisk, eller de normalt er oppe i elevatoren. Det første, når mor siger, at de ikke kan få en slikpind, så ryger de ned. Men normalt så kører de rundt i et bevidsthedsniveau, der er højere end vores, oppe i elevatoren, og er faktisk rigtig glad for livet. Og når man er der, så får man lyst til at bevæge sig, fordi at når man er oppe i elevatoren, der er automatisk bedre momentum. Hvorimod når man er nede i elevatoren, har man bare lyst til at lukke sig ned. Så når man har hævet sit bevidsthedsniveau, jamen så vil der automatisk komme bedre idéer. Det kan også være ideen til at gå ned og træne, idé til at bevæge sig, men man kan igen ikke få den her idé, før at man
kigger på, hvor de problemer, man har i livet, de kommer fra. Og lige så snart man ser, at problemerne kommer fra en tanke, så kan man puste ud. Og så kan man give plads til den følelse, som der altid har været der, som er god. En anden ting, som folk de kæmper med, det er punkt nummer 6. Det er, at de mangler retning i livet. Det er, at de har uvished omkring, hvad deres mål og formål det er i livet. Og den har jeg kunne knytte mig selv til rigtig meget. Men jeg har til gengæld brugt de sidste 5 år på at finde mit formål i livet. Og jeg er kommet frem til, at formålet i livet, det er i virkeligheden ret simpelt. Det er at leve og have det godt. Hvis du kan leve og have det godt, så har du succes, og du har fundet et formål med livet. Fordi du kan ikke have det godt og fokusere på tanker, der ikke er gode. Så lige så snart du igen, når du er glad, så er du op i elevatoren, og så har du forståelsen for, hvordan man har et godt liv. Deroppe fra, der kommer der også idéer, som inspirerer dig. Og det er jo også kun heroppe fra elevatoren, at man kan hjælpe andre mennesker. Og de fleste mennesker har et ønske om at tilbyde sig selv og deres talenter til verden. Og alle mennesker har fået talenter. Problemet er bare, at dit talent er der ikke nogen, der kan se, så længe du er nede i kælderen. Derfor bliver man nødt til at følge det, der gør en glad. Hvis ikke man følger det, der gør en glad, så kan andre mennesker ikke se ens talenter. Og lige snart man begynder at gøre det, der gør en glad, så begynder andre at kunne se det. Det, der gør mig glad, det er at snakke om det her. Det gør mig sindssygt glad, fordi jeg kan huske mig selv, før jeg vidste det. Og jeg var et shit show, og der er sikkert nogen, der vil mene, at jeg stadig er det. Men det vigtigste er nu i mit liv, at jeg er glad. Og jeg gør det, som jeg tror på. Og det kan sagtens være, andre kigger på mig og tænker, hold kæft man Niklas, få dig nu bare et job, så du kan tjene nogle ordentlige penge, så du kan forsørge din familie. Og jeg plejer altid at sige, jamen, hvis jeg gør mere af det, jeg godt kan lide, så kan folk mere se værdien i det, og lige så snart de kan se værdien i det, så kan jeg tjene penge på det, og så kan jeg tjene mange flere penge, end hvad jeg nogensinde ville kunne gøre med noget, som jeg ikke ville, som ville hive min sjæl ud af mig langsomt. Og så vil jeg bare blive ligesom alle andre, men så vil jeg ikke bruge mit talent. Så derfor skal man altid, og så skal man vide, at livet det er dynamisk, så det du ønsker lige nu, det kan sagtens skifte. Og derfor bliver man nødt til at prøve forskellige ting, for at finde ud af, hvor er det skifter hen, og følge den retning, der føles mest spændende. Fordi i sidste ende, hvis jeg døde i morgen, så ville jeg føle, at mit liv havde været noget værd, fordi jeg gjorde det, jeg ville. Hvorimod, hvis jeg bare havde haft det samme arbejde, som jeg fik for 10 år siden, så ville jeg virkelig føle, at jeg ikke var kommet nogen vejen. Og så ville jeg højst sandsynligt bare få en tur mere på jorden. Men det næste problem, det er vanskeligheder i forhold. Det er problemer i nære relationer. Og til det, der har jeg at sige, at det eneste problem, man har i nære relationer, det er problemet med sig selv og sine egne tanker. Et eksempel, det kunne være, at hver gang min kone og jeg, vi har et skænderi eller noget, så er det kun et spørgsmål om, hvor vi er på vores bevidsthedsniveau. Hvis vi er trætte, og vores bevidsthedsniveau det er dalet en del, så bliver vi sindssygt egoistiske begge to, fordi vi ser kun verden fra vores vinkel, og vi kan ikke nødvendigvis komme op i elevatoren og se lidt mere objektivt på det hele. For eksempel, når man ser på tingene oppefra, så vil man kunne se problemet hos den anden person, og så behøves man ikke gå ind i en dialog. Man kan se, okay, det er bare fordi, at min kone, hun er træt. Det er derfor, hun siger de ting, hun gør. Og så vil man droppe det. Hvorimod, hvis man også er nede i kælderen selv, så vil man høre på alt det, hun siger, og tro på, at det er et ægte sandhed. Så hvis hun siger, at du er en idiot, så tænker du, at hun siger, at du er en idiot. Du kan slet ikke se fra hendes synspunkt, hvordan tingene ser ud. Jeg blev på et tidspunkt spurgt i min podcast af en af gæsterne, hvordan jeg plejer mine relationer. Og så sagde jeg, at det gør jeg ikke, fordi mine relationer, mine tætte relationer på dem, jeg holder af, eller på de mennesker, som står mig mest nær, de plejer sig selv. Fordi jeg tror på, en rigtig god relation mellem to mennesker, det er, når begge de to mennesker, de elsker sig selv.
Fordi så skal jeg ikke få den anden menneske til at føle sig godt tilpas, og han skal ikke få mig til at føle mig godt tilpas. Fordi vi har evnen til at få os til at føle os godt tilpas selv. Og så mener jeg, at når vi er sammen, jamen så sker der magiske ting. Fordi når to mennesker er oppe i elevatoren, så nyder man bare udsynet sammen. Frem for at man skal hive det andet menneske op, for at have det godt selv. Det giver ikke rigtig nogen mening. Så du kan ikke have nogle gode relationer, uden at have det godt selv. Så det første og det eneste råd, jeg vil give, det er i virkeligheden at sørge for, at du har det godt. Fordi hvis du har det godt, så kan du give mere af dig selv. Hvis ikke du har det godt, så kan du ikke. Og så kan du ikke have nogen gode relationer. Det findes ikke. Hvis ikke du har det godt, så kan du ikke have en god relation. Og læg mærke til, at hvis du er i en relation, hvor du har det godt med den person, så læg mærke til dit bevidsthedsniveau, når du er sammen med dem. Det er højst sandsynligt højere. Og så kan det være, at du giver credit til den anden person for at hjælpe dig med at være i sådan et bevidsthedsniveau. Men bliv bevidst omkring, at det er dig selv, der gør det. Fordi det bevidsthedsniveau, du har, det er noget, du selv har skabt. Så er der frygten for fiasko. Altså angst for ikke at opfylde forventninger. Og igen, angst for ikke at opfylde forventninger. De fleste mennesker, har jeg fundet ud af, røvhamrende ligeglade med mine forventninger. Og de er røvhamrende ligeglade med den fiasko eller succes, jeg har. Jeg vil næsten påstå, at folk er mere ligeglade med min succes, end med min fiasko. Fordi hver gang jeg fejler, så er folk hurtige til at sige, se selv, det var det vi sagde. Hver gang jeg får succes, så siger folk ikke noget. Og den eneste grund til, at folk de fokuserer på ens egen fiasko, det er mere for ligesom at kunne bevise over for dem selv, at de skal være der, hvor de altid har været. Fordi de har fået deres drømme knust. Og når folk har fået deres drømme knust på en eller anden måde, eller de har gemt det væk så langt ned i dem selv, at de ikke kan finde det igen, så vil de automatisk snakke om andre menneskers fiaskoer, frem for at finde ud af, hvordan man kan få det godt. Og så skal man vide i forhold til fiasko igen, det er stadig det samme svar. Frygt for fiasko. Hvad betyder det at fejle? Og kan man overhovedet fejle? Hvis målet det er at være glad. Alt hvad vi gør, det gør vi jo, fordi vi tror på, at det giver os en glæde i sidste ende. Alt det andet er bare mellemmanden til at gøre os glade. Hvis vi kan droppe mellemmanden og bare være glad, fordi vi er født sådan, så er der rigtig mange problemer, der forsvinder. Frygten for fiasko, den forsvinder fuldstændig. Fordi hvad betyder det? Min matrix for succes i livet, det er, at jeg er glad. Og jeg er tilfreds med mit liv. Jeg er taknemmelig for de ting, jeg har. Hvis jeg først skulle have noget andet for at kunne være det, så vil jeg hele tiden være på jagt. Og hver gang jeg så ikke fik det, så vil jeg jo teknisk set have fejlet. Og så lever man et liv, hvor man prøver at gøre andre mennesker glade, og andre mennesker, de gør det samme. Og der er faktisk ikke rigtig nogen, der finder glæde, fordi alle prøver at imponere alle mulige andre mennesker, som er ligeglade med dem. Så hvis man stopper med at imponere andre mennesker, men man fokuserer på, at man gerne vil have mere glæde i sit liv, så vil man automatisk gøre mere af det, som der gør en glad. Et eksempel, det kunne være, hvis jeg gav dig 650 milliarder, og jeg gav dig sundhed i krop, sind og sjæl, hvad vil du så lave i morgen? Hvad vil du lave? Hvad vil du bruge din dag på? Skriv den ned fra start til slut. Og så tænker man, fedt man, så kan jeg gøre det og det og det, jeg kan købe en Lamborghini, jeg kan gøre dit og dit. Men, husk på, hvad så dagen efter? Hvad vil du lave der? Allerede efter et par få dage, efter man har hygget sig oven på sin store succes og alle de her penge, så vil man finde ud af, at glæden heller ikke ligger der. Fordi det bliver også bare normalt. Når du kan købe alt, så bliver livet faktisk ret nederen. Fordi alle mennesker har brug for en form for udfordring. Det er også derfor, vi godt kan lide spil, som udvikler sig i sværhedsgrad. Det er ikke sjovt at spille et spil, hvor det bliver lettere og lettere og lettere. Tværtimod. Men livet kan sagtens være udfordrende og godt. Det behøver sikkert at være udfordrende og dårligt. Men den ting, der står imellem at gøre udfordringerne gode eller dårlige,
det er dine tanker, og din evne til at kunne bruge princippet fra tanke. Det er at kunne tænke. Så hvis du bruger din evne og gave, som vi har fået fra starten af, til at kunne forestille dig noget, der gør dig glad, så gør det frem for at forestille dig noget, der gør dig ked af det. Så er det næste ting, som folk de har svært ved, det er mangel på arbejdslivsbalance. De har svært ved at oprette en sund balance mellem arbejde og fritid. Og det giver også god mening, fordi den her verden, hvor, altså igen, jeg har ikke læst de her spørgsmål, eller læst de her ting før nu, så jeg skal lige tænke lidt over dem. Mangel på arbejdslivsbalance. Hvad er løsningen på det? Altså jeg tror lige så snart man begynder på at gøre det, hvis man stopper med at have et arbejde, og man begynder at gøre det, man godt kan lide, så er den balance, den vil automatisk forsvinde. Jeg oplever ikke balancen mellem arbejde og fritid. Jeg oplever, at jeg lever, og jeg har det godt. Jeg gør ting, der gør mig glad. Og så jeg har ikke brug for en balance mellem arbejde og fritid, fordi min fritid, det er mit arbejde, og min balance, det er virkelig, jeg er i balancen, når jeg følger det, der gør mig glad. Fordi så er jeg højere op på bevidsthedsniveauet. Og det samme vil du også være. Hvis du gjorde mere af det, der gjorde dig glad, så vil du få bedre tanker. Du vil være i stand til at kunne opfinde ting, som der ikke findes med din nyfundne viden. Fordi al viden, der nogensinde er skabt, det er aldrig nogensinde blevet skabt på baggrund af et lavt bevidsthedsniveau. Det er altid skabt af en person, som i det sekund, de fandt på ideen, havde de et højere bevidsthedsniveau. Fordi det er der, du får originale idéer fra. Du kan aldrig nogensinde finde en original idé nede i kælderen. Aldrig nogensinde. Det er der, ønsket bliver skabt, men den originale idé kommer først frem, når skyerne er væk. Eller når man er oppe i bevidsthedsniveauet. Og så kan jeg se, at de har nævnt den samme, eller ChatGPT har nævnt det samme problem 2 gange, følelsen af ensomhed. Så det bliver kun til 9, men det var sådan set dagens podcast. Jeg håber, at du forstår mit views. Og igen, alle problemer, både fysiske og mentale, kan løses med præcis det samme svar. Evnen alle mennesker har, og gaven alle mennesker har, er evnen til at kunne bruge princippet at kunne tænke til at kreere præcis det liv, som vi gerne vil have. Det er svaret. Og jeg er 100% sikker på, at folk de vil sige, jamen jeg kan ikke bare tænke mig til. Du har jo tænket dig til det, frem til det liv, du har nu. Ligesom jeg har tænkt mig frem til det liv, hvor jeg ikke har nogen penge. Og så længe jeg bliver ved med at snakke dårligt omkring penge, så vil jeg blive ved med at have det liv omkring penge. Så jeg har også nogle ting, jeg skal finde. Jeg skal finde nogle andre og mere positive tanker omkring penge. Jeg har ikke den negative energi omkring penge længere. Jeg kan snakke om det, uden at få en negativ energi. Jeg kan kigge på min konto og se, der står 0 kroner og flere regninger, der er udbetalt, uden at have det dårligt over det. Og det er en rigtig god start, fordi herfra, det betyder, at jeg er kommet højere op i bevidsthedsniveau. Men når jeg kommer et skridt længere op, så begynder der lige pludselig at poppe idéer frem. Og de idéer, de kan være med til at gøre, at jeg ikke længere har et problem med penge. Så uanset hvad dit problem er, så husk på, at kreativiteten fra dine tanker er med til at skabe det liv, du har. Fordi i første omgang, så bliver du nødt til at have en tanke, som bliver formuleret ind til ord, og så i virkeligheden udvikler sig hele vejen til handling, og til sidste ende, så har du bare det liv, du har. Men det er alt sammen skabt ud fra en lille idé, som der er boblet op inde i dig. Og igen, husk, idéer fra kælderen kan aldrig nogensinde give dig det liv, du gerne vil have. Men det er ønskerne fra kælderen og løsningen fra øverste sal, der giver dig muligheden for at kunne få det liv, du gerne vil have. Så step 1, det er bare at leve livet. Bliv trukket ned i kælderen, når du skal derned. Find et ønske omkring livet, du gerne vil have. Det er for eksempel, hvis du bliver slået af din mand, så er ønsket at være i et forhold, der er dejligt og givende og kærligt, frem for et, hvor man slår hinanden. Men igen, hvis du bliver hernede og prøver at finde en ny partner, så vil du bare finde den præcis samme partner. Fordi du vil ikke kunne se dig ud af problemet. Derfor bliver man nødt til at hæve sit bevidsthedsniveau, og det kan man kun gøre ved ikke at gøre noget.
Fordi lige så snart du leder efter gode følelser, så kommer dit bevidsthedsniveau op helt automatisk. Godt, hvis du gerne vil lære mere omkring, hvordan at man finder ro i sit liv, udover det, jeg allerede har sagt her i dag, så kan du arbejde sammen med mig på 2 måder. Enten så kan du få en transformerende samtale. Den koster 1.500 kroner, og jeg har et specielt tilbud, at hvis man ikke får den forandring, som man ønsker i den første samtale, så får man den næste gratis. Udover det, så har jeg også et online kursus, hvor jeg går igennem de 5 misforståelser, jeg havde, inden at jeg mødte den her simple forståelse for, hvordan den menneskelige oplevelse den er skabt. Det kan du også finde på min hjemmeside, der hedder www.freemindcoaching.dk. Så jeg skal nok også lige lægge links ned i herunder. Og tusind tak, fordi du lyttede med. Og tak, fordi at du lyttede med så langt her. Jeg håber, at du kan bruge det til noget. Om ikke andet, så har jeg lært rigtig meget i dag. Ha' en god dag. Hej så.